Velkommen til Newspeak. Mit navn er Iben Tranholm. I ugen op til ramadan vil de røde busser i London blive udstyret med reklamer, hvor der står Ære være Allah. Ifølge Imran Madden, der er direktør for Islamic Relief, skal de udfordre det negative billede, der er af det muslimske samfund i Storbritannien. Det er svært at forstå, hvordan den muslimske organisation er kommet igennem med at ville lovprise Allah på busserne, når religion ellers anses for at være en privat sag. Og især fordi kristne har fået besked på, at de ikke må dyrke deres tro i det offentlige rum. Sidste år var den anglikanske kirke udsat for censur, da den fik forbud mod at vise en lille reklamefilm for Fader Vår som julehilsen i Storbritanniens største biografer. Reklamen blev straks taget af lærredet med den begrundelse, at den kunne virke krænkende på biografgængerne. Når de britiske myndigheder tillader lovprisninger af Allah på busserne, men ikke en kirkelig reklamefilm, er der ikke blot tale om diskrimination, men om undertrykkelse. Ja, måske ligefrem skjult forfølgelse. Det er en forkert og farlig udvikling, der ikke har noget med demokrati eller religionsfrihed at gøre. For det er åbenbart kun kristne budskaber, der opfattes som krænkende. Hver gang vi er ofre for terror, hvor terrorister skriger Allahu Akbar, Gud er stor, siger politikerne, at det ikke har noget med religion at gøre. At tænke og mene sådan er en krænkelse af islam. Men når muslimer nu vil give et positivt billede af sig selv, bruger de altså religionen og lovpriser Allah. Ateisterne kører kampagner mod Gud og kirken på de selv samme busser, men ikke mod islamister af frygt for at blive kaldt islamofober. Den nyudnævnte muslimske borgmester i London, Sadiq Khan, sagde forleden, at alle religioner respekterer og omfavner hinanden i skøn harmoni i hans by, til trods for, at islam nu altså får privilegier, som den kristne kirke bliver nægtet. Forvirret, der tegner sig et klart mønster. Det handler ikke kun om diskrimination eller politisk korrekthed, men om undertrykkelse af den kristne kultur i Europa. Islamismen og den sekulære humanisme har, hvor mærkeligt det end lyder, indgået en uhellig alliance. Selvom de umiddelbart virker som hinandens fjender, så har de én fælles sag, nemlig ønsket om at udslette kristendommen. Kristendommens forfølgelse sker ikke bare i Mellemøsten, men lige midt iblandt os. Det var Newspeak for denne gang. Jeg er Iben Tranholm, og jeg er snart tilbage med nye spændende emner og gæster. I mellemtiden kan du se andre shows fra Newspeak på vores website. Ha' det godt, til vi ses igen, og husk, stå fast på din tro.